Bjarne, hvad er din oplevelse af Campus Days? Jeg synes, det har været 3 fantastisk inspirerende dage med gode foredrag fra dygtige foredragsholdere. Vores partner, MVP'er, har været her og holdt mange af de foredrag på System Center og så videre, så videre. Ikke? Jeg har haft en god bredde i dem, for der har været både Office-præsentationer, der har været Windows-præsentationer. Jeg har selv holdt nogle Windows Phone-præsentationer sammen med et par af mine kollegaer. Og så har der været masser af lejlighed til i pauserne om aftenen til at mødes med folk og network, ligge og tale teknik og ting og sager. Jeg tror, opsummeret har det været et fantastisk godt arrangement. Hvis du skal pinpointe måske et enkelt foredrag eller et eller andet, der i særdeleshed har stået frem for dig, hvad skulle det så være? Jeg synes faktisk, at keynoten, den første der, var rigtig spændende, netop fordi det satte nogle begreber lidt på hovedet omkring, hvordan brugere fremover kommer til at styre en betragtelig del af IT, og hvordan vi i virkeligheden skal være med til at sørge for, at det er enkelt for IT-folk at hjælpe brugerne med at styre deres ting. Hvad tror du, at folk kommer til at tage med tilbage på arbejdspladsen herfra? Jeg tror, at kunderne i særdeleshed kommer til at tage masser af viden med tilbage. De kommer til at tage masser af kontakter med tilbage, som de kan efterfølgende kontakter omkring specifikke projekter og specifikke produkter. Jeg tror, vores partnere får stort set spejlet af det, nemlig nogle rigtig gode kundeemner, som de tager med hjem. Og vi får en fantastisk tilfredshed i vores professionelle IT-brugere og partnere omkring Microsoft-teknologier. Hvad er det, du synes, der er vigtigst ved Campus Days? Er det foredragene, eller er det the social networking? Det er klart netværksdelen, der er vigtigst her. Det lyder måske helt forkert, fordi træningselementet i foredragene spiller selvfølgelig også en væsentlig rolle. Og jeg tror virkelig lidt afhængig af dit perspektiv, hvad du kommer her for, så er det det ene eller det andet. Men jeg tror, at de 2 ting er dem, der spiller der er den vigtigste del af det, nemlig samle viden, tale med andre mennesker ligesindede omkring viden, møde nogle nye mennesker, som du kan benytte dig af bagefter.